Vi vil gerne lave en magisk kugle, der kan dræbe kræftceller uden at skade kroppens raske celler. Jeg har forsket de sidste 30 år. Min forskning har været med til at skabe noget af den viden, der skal til for at skabe magiske kugler. På øvrigt hedder jeg Ole, og jeg arbejder på samme universitet som Anne og Jonas. Videnskabsteatret lever med mig hver dag, fordi det er en måde at tænke på, hvordan man laver videnskab og hvordan man kommunikerer videnskab til sine kolleger og til den brede offentlighed. Det, jeg har kigget på i min forskning, er, om videnskabsteater er en god måde at formidle naturvidenskab til gymnasieelever på. Det, der overraskede mig, det var, at videnskabsteater er næsten som at lave forskning på et område, man ikke har arbejdet på før. Man går ind med et åbent sind, med sit bare hoved, med nogle redskaber og nogle metoder, og så forsøger man sammen at skabe en ting, som ikke var der tidligere. Det er fantastisk. Det var en stor udfordring at omskabe forskning til det format, som en teaterforestilling var, og vi var da meget usikre, mange af os, på om det ville lykkes, men altså, jeg synes, den stærke gruppe, der var, det team, der var omkring forestillingen, og Bente og scenografen og alle de andre medvirkende, det var et fantastisk samarbejde, som fik det til at lykkes i sidste ende. Og det er kun i vand, det foregår. Og det betyder så også, at liposomerne, når de er dannet, vi kan ikke tage dem ud af vand. Membranes came first. Venus mærke livet. En af de vigtigste ting, min forskning har vist, det er, at den stærke fortælling, der ligger i den magiske kugle, og som fortæller, hvordan fysik, biologi og kemi kan spille sammen på en meningsfuld måde, kan hjælpe eleverne, når de arbejder med deres tværfaglige projekter. Kan simpelthen hjælpe dem med at skabe mening imellem de her 3 fag. Det har taget dem 6 år at komme fra grundvidenskaben, hvor Ole og Memphis har bidraget med meget, til forsøg på cancercellelinjer, og nu til forsøg på dyr. Det at lave forskningskommunikation og videnskabsteater, det er på samme måde som at lave forskning. Det er lidt som at grave noget frem af noget ukendt, ligesom kunstneren, der skal forsøge at bringe en skulptur ud af en marmorblok. Men ved ikke, hvad der er derinde. Og det, der sker inden for videnskab, det er, at man leder også efter det ukendte. Man vil tit finde det samme, men fortællingen om det er forskellig. Og det er der, hvor jeg tror, at forskningskommunikation og specielt videnskabsteater er med til at få forskeren at stille nogle spørgsmål til fortællingen. For vi har hver for sig vores fortælling, den kan være forskellig præcis omkring det samme. Så derfor lever jeg med videnskabsteater og forskningsformidling dagligt ved, at det er med til at give mig måder at stille spørgsmål, så jeg kan se resultaterne i en større fortælling om naturvidenskab. Så hvis I gennem den her forestilling, der er blevet bevidst om selv, hvordan man mundtligt fremstiller noget stof, og hvilke virkemidler man kan bruge, og så simple virkemidler for at styrke sine pointer. Jeg tror faktisk, det at lave forskningsformidling, det er med til at bringe gnisten og begejstringen ind i laboratorierne, ikke mindst hos de unge mennesker i en verden, hvor forskning bliver mere og mere styret af regler og hvide papirer, forordninger, evalueringer og evindelige ansøgninger.